tante. Jeg er med heldig, ja. Hold kæft, hvor er jeg heldig, det er jeg. Her forleden dag, der hilste jeg på Preben Elkjær, og i går så jeg et rådyr. Det er med heldigt, der. Så tænkte jeg, det smutter jeg lige hjem og fortæller min lillebror. Ved I, hvad han var? Ved I, hvad han var? Han var ikke hjemme. Så gik jeg ind til ham alligevel, ikke? For han bor sammen med en hernede med ham, dum han er. Hold kæft, hvor er han dum, det er han. Forstår ikke en skid af, hvad man siger til ham, det er en guldfisk. Den er med dum, den er. Kun interesseret i at bade hele dagen. Så opdagede jeg lige, at jeg havde en elastik i lommen, ikke? Så vigte jeg lige den omkring den, så sagde jeg alle dem med røde bånd, de skal op nu. Spørg lige, hvem der var ovenpå i den situation. For satan. Jeg er ellers lige begyndt på en længerevarende uddannelse, det er, at jeg skal lære at køre på cykel. Så var jeg over for at købe nogle lærebøger i psykologi, ikke? Så sagde boghandlereleven, eller hvad det nu det var, han var, sagde, der kunne godt gå nogle år, inden jeg går op til eksamen. Tænkte, om det er fint, så kan jeg søge noget SU. Det vil være et meget rart tilskud at få til det, jeg i forvejen får på statsamtet, der får også lidt, ikke? Det er fordi, som dreng, ikke? Der var så uheldig at rende ind i en børnelokker. Det er med en kedelig oplevelse, det var. Spurgte han mig, om jeg ville med hjem og have nogle bolcher, så da vi kom hjem til ham, så ud han dem alle sammen selv. Ja, man mister fuldstændig tilliden til voksne mennesker, det gør man. For satan. Så har jeg også været udsat for det der insekt. Det vil jeg gerne advare imod, det vil jeg. Hver gang jeg kommer til at tænke på det, så får jeg myrekryb over hele kroppen. Så bare fordi jeg havde den der insektoplevelse, ikke? Så kommer jeg helt gratis på ferie på et død lækkert hotel. Det er med et lækkert hotel, det er. Man er fuldstændig omskåret fra afverden. Så hvis ikke man kan ligge stille om natten, så kommer betjeningen helt automatisk og spænder en fast. Det kalder jeg service. Så jeg har prøvet lidt af hvert, det har jeg. Også med en pornofilm. Med en god film, det var. Hold kæft, hvor var det en god film, det var det. Den hed Krabbepigen, jeg kommer, når det klør. Og det klør helvede til. Så også her den anden dag, ikke? Der var mig og min lillebror, vi var nede i det her Knuthenborg Safari Park. Kender I det? Kender I godt det? I er med mange dyr dernede der. Hold kæft, hvor er der mange dyr dernede, det er der. Det er helt vildt, det er det. Det er med vildt, det er det. Vi kørte dernede med lillebrors bil, og med en lækker vogn, han har. Hold kæft, hvor er det en lækker vogn, det er det. Det er en Lada med elektrisk soltag. Det er med en lækker vogn, det er det. Ja, der er også sæder i. Nå, men så kørte vi dernede, ikke? Og så kan man køre ind i parken, ikke? Eller haven, eller hvad det nu der er, ikke? Så dyrene, ikke? I ved, dyrene, ikke? De er ikke engang buret ind eller noget. De går bare sådan rundt, som om de ejer det hele. Og det er bare rundt sådan der. Ja, vi andre, vi må blive inde i vognen. Og det betaler man penge for. Så var det den dag, der var solskinsvejr, ikke?
Så vi havde soltaget stående åbent, så gik der sådan nogle dyr rundt, ikke? Sådan, ja. De så sådan her ud, bare meget større, ikke? EMM store, ikke? Med hovedet på en katapøjser der, ligesom her. Sådan en lang stang, ikke? Giraf, eller hvad det var, ikke? De gik også bare rundt der, ikke? Så var der en af dem, ikke? Den stak sgu hovedet lige ned igennem soltaget ned i vognen. EMM stor sådan en girafhoved, når det kommer ned i den gade. Hej kæft, hvor blev jeg bange, jeg gjorde. Jeg blev EMM bange, det gjorde jeg. Jeg blev så bange, så jeg trykkede på knappen til soltaget, så det lukkede i. Og min lillebror, han trykkede på gaspedalen. Der kørte vi med giraffen løbende ved siden af med hovedet. Det er det mest åndssvage, jeg nogensinde har været med til. Lige indtil den begyndte at kaste op. Så var det mest åndssvage, jeg nogensinde har været med til. Hej kæft, hvor den brækkede sig. Og den blev bare ved. Og jeg, som ikke kan svømme. For satan da. Ja, der er dyr dernede i alle størrelser. Så var jeg kom til at tænke på, at hvis jeg havde været kaptajn på Noahs Ark, så ville jeg lade børneormen blive hjemme. Så også her den anden dag, ikke? Der skulle jeg ud og prøve at have noget af det her rigtig frække. Kender I det? Kender I godt det? Nej, I kender ikke en skid. Det vil jeg ellers gerne anbefale, det vil jeg. Så gik jeg hen et sted, ikke? Hvor man kunne få det billigt, ikke? Så da jeg kom derhen, ikke? Så viste det sig, at der kun var norsk. Ja, det vil sige selvbetjening. Det vil jeg gerne advare imod, det vil jeg. Nå, jeg ikke, for det sex, det er jo ligesom at spille bridge. Hvis ikke man har en ordentlig marker, så må man selv have en god hånd.